500. Ser bedre ud, det her. Ja, ikke? Og bare en lille smule til højre. Lige præcis. Den er langt som at reagere, for man gør noget, til det rent faktisk sker, når man ikke så bare drejer lidt mere til højre nu. Du mærker, at sækken lige sådan en smule. 100. Altså bare, ja, nu bare til gassen af nu. Og så trækker du bare stille og 50, ruller op i næsen. 40, Yes, 30, præcis. 20, Præcis. 10. Smukt.